Tæt ved Limfjorden ved Gedsted ligger der et buddhistcenter. I maj 2015 fik centret besøg af Dybsing Rinpoche med et følge af munke. Til tonerne af traditionelle buddhistiske instrumenter og slagtøj indledtes bøn og Mahakala-dans. Mahakala står for udslettelse af det onde og negative og opvågning til medfølelse. Han er samtidig beskytteren af den tibetanske buddhisme. De spektakulære dragter symboliserer døden og overgangen til det nye og bedre. Dybsing Rinpoche står for den tibetanske buddhisme. Han blev født i Indien tæt ved et kloster, og allerede som 4-årig ønskede han at blive munk. I klostret lagde man mærke til denne bemærkelsesværdige dreng, og man fandt ud af, at han var en fortsættelse af den tidligere Rinpoche. Dennes disciple tog sig af ham og bragte ham til templet i Pokhara i Nepal, hvor han fortsatte sine studier. Siden er det blevet til adskillige uddannelser, deriblandt en kandidatgrad i teologi på Cambridge Universitetet i England. Nu rejser han verden rundt og giver belæringer ud fra den tibetanske buddhisme. Således også i Aarhus, hvor han har holdt foredrag om beskyttere i buddhismen. Mahakala-dansen blev også til en indvielse af buddhistcentret. Eftermiddagens program blev imidlertid henlagt til en nærliggende skole, da vejrguderne havde gjort det umuligt at gennemføre dans og optræden under centrets halvtag. Men skyerne lettede, og den sidste del af dansen og selve indvielsen kunne finde sted på centret. Dance here. If it's there, I wouldn't dance. Besøget i Himmerland blev krydret med udflugt til Hvalpsund. En uvurderlig oplevelse for de nepalesiske munke, der ikke havde været nær så meget vand, og tilmed kunne få lov at besøge kaptajnen på færgen.